Ja. God rigtig hjertelig tirsdag aften. Velkommen til Randers Kulturhus, til det her arrangement på Randers Bibliotek. Jeg hedder Mik, og jeg skal være jeres vært her i aften. Hvor vi skal snakke med en mand, som jeg faktisk har glædet mig meget til at præsentere her. Dengang jeg fik den idé, at vi skulle lave det her, så forestillede jeg mig sådan noget med, at man måske kunne trumme 25 gymnasielærere sammen, og så kunne vi sidde og lave sådan lidt teksterne lyse sammen, og sådan har det vist sig ikke at være. Er der nogen gymnasielærere til stede i aften? Eller kan vi tale lidt? Det er sådan til det. Det er dejligt. Vi har et langt program, så jeg synes egentlig bare, at vi skal skynde os i gang. Så er I ikke søde lige at klappe af vores kraft? Vi skal lige have et lille overblik, tror jeg, fordi jeg ved, der har været tumultagtige scener nede ved Føtex, og snakken er gået. Der har været lidt panik omkring det der med, at der står simpelthen ikke nogen guitar heroppe. Nej, hvad vil det? Skal Paul så danse sin sang? Den tror jeg faktisk, den kan vi lægge i graven med det samme. Det kommer ikke på tale. Altså, hvad vinder du ham? Det er jo din aften. Ja, der er sådan noget fagforening. Ja. Den der er faldet. Men jeg vil også sige, at jeg har faktisk meget stof her, vi skal igennem. Ja. Så måske er det fint det samme. Til gengæld, så har der jo været åbent for, at I kunne stille spørgsmål på forhånd, og det er faktisk rigtig mange, rigtig dejlige mange, som har gjort. Det er jeg rigtig glad for, og det er simpelthen blevet flettet ind i løbet af det her forløb, som jeg har liggende foran mig. Alt kunne desværre ikke nå med, men det er der mange spørgsmål, der er. Det kigger vi på hen ad vejen. Så har du peget på fire sange, som vi skal prøve at kigge lidt nærmere på. Og det er nogle gode, så det bliver fedt. Så holder vi lige altså tekstanalyse kan jo være lidt hårdt, så vi holder lige en kort pause midtvejs på 10 minutter, hvor man lige kan få lov til at trække det. Men lad os komme i gang, fordi, som sagt, der er meget, vi skal igennem. Jeg vil gerne starte med et citat. Og et citat af ingen andre end Keith Richards, guitarist i Rolling Stones, som har skrevet den her fremragende bog, der hedder Livet. Og er der en, der har skrevet sang gennem tiden, så er det jo Keith. Og det har han faktisk skrevet noget om i den her bog. Han skriver, hvad er det, der giver en lyst til at skrive sange? Man vil på en eller anden måde godt nå ind i andres hjerter. Man vil plante sig selv der, eller i det mindste skabe en genklang, hvor andre mennesker bliver til et større instrument, end det man selv spiller på. Det bliver nærmest en besættelse at røre ved andre mennesker. At skrive en sang, som folk husker og bliver berørt af, skaber forbindelse. Det er en tråd, som løber igennem os alle. Et stik i hjertet. Nogle gange tror jeg, at sangskrivning handler om at røre ved nogen så dybt som muligt, uden at fremkalde hjertestop. Er der nogen genkendelse i det, Paul? Ja. Altså, først så vil jeg sige, at Keith Richards, han har jo været mand for mit yndlingscitat, der er "Well, to me, art, that's just short for Arthur." Så jeg har også lidt, at jeg føler mig også selv som en håndværker, som hele tiden skal søge nogle nye veje at gå hen for at gøre mit håndværk bedre. Nogle sange skal skrives med rumklokker. Andre skal være lidt mere tørre i det. Men jeg synes, at han... Kan I høre mig uden det her, hvis man slukker? Godt så. Det er godt. Det elsker jeg også. Men jeg synes, at han,
han rammer præcis på mange måder, og synes, at det er jo et, som jeg i sidste uge var jeg sammen med en portrætmaler, der hedder Mads Ryge, som sagde det der med, at vi er bare så privilegerede, fordi vi får en kontant afregning. Han kan stå og male et år på et billede, og så skal han aflevere det et eller andet sted. Og der er det der med, at man kan skrive en sang, og så kan man tage den med ud og spille næste gang, man skal ud og spille. Og så kan man mærke, virker det her? Altså når det nogen steder hen, eller er det bare noget, jeg selv havde i mit mærkelige hoved? Var det noget, jeg ligesom selv skulle have ud med, eller have luft for? Og kom det aldrig nogen steder end lige her foran scenekanten. Og nogle gange kan man mærke den samme brømmer om helt ud, og andre gange så falder den lige hernede. Sådan, okay. Der er mange muligheder. Man kan jo simpelthen justere på mærket. Ja. Efterhånden, så man måske finder ud af noget, og mærker fra folk. Ja, bestemt. Altså for mig er det også sådan, at mine sange er jo aldrig færdige. De er jo sådan, at de er jo på rejse hele tiden, og de bliver lavet om hele tiden, og de bliver justeret på og fornyet, og nogle gange så bliver folk trætte af, at de aldrig lyder, som de lød. men det er sådan lidt det er sådan en rejse på en eller anden måde for mig, som jeg nyder rigtig meget, og som jeg holder rigtig meget af, at de sange også kan fungere med et stort hold og med en enkelt mand og en guitar, og også især de sange, som jeg har skrevet, som bliver brugt af andre. Ja. Det er nok det, jeg har størst glæde ved. Ja. Og der er mange ting, man kan skrue på faktisk, fordi hvad er en sang? Der er noget tekst, det kommer vi til at kigge en del på i dag, men der er også melodi, og der er arrangement, der er, man bruger så mange akkorder. Altså, der er mange knapper, man kan dreje på, kan man sige. Ja. Ja, det er jo forunderligt, at man kan nå så langt med de der 12 toner rundt. Altså, der kan skrives så mange sange, der ligger inde, fordi det er sådan noget helt forunderligt noget. Altså, de første 80 sange, jeg lærte mig selv at spille på guitar, da min storsøster engang kom hjem med en guitar til mig fra en interrail rejse. Det var jo alle sammen Bob Dylan sange, fordi at der var så mange ord, at akkorderne ikke skiftede så meget, så blev jeg ligesom blevet indtil det ligesom, okay, nu lyder det sådan rimeligt, og så skulle jeg videre til den næste akkord. Ja. Så på den måde, så kom det jo sådan helt specielt ind under hovedet. Det er klart. Ja. Men man kan også sige, der er også noget andet i det der med, hvad en sang er, fordi en ting er, hvad du ligesom leverer, men den skal også høre sig nogen, før den faktisk er en sang. Ja, det er kommunikation for mig. Hvis det kun er mig, den betyder noget for, så kommer den ikke nogen vej med en sang. Altså for mig er det ligesom et samspil mellem. Altså jeg plejer jo at sige, at det går altid galt, når man tror, at man er centrum for noget. Altså det er jo ligesom centrum, det skal være lige dernede, hvor den der mærkelige robot vi står der. Altså det er lidt ligesom, det er jo hele tiden magnetfelter, der mødes i vores værk, og det er, at hvis ikke man mærker noget igen, og der kommer en eller anden magnetisme mellem det, der bliver leveret fra en scene, og så det, som når man står i salen og mærker, så kommer musikken ikke på vejen for mig, så kommer sammen ikke ud. Det er lidt det, Keith Richards har fat i, det der med, at man faktisk bruger publikum og sammen bliver til et større instrument. Fuldstændig, ja. Det er et samarbejde mellem publikum, og man kan mærke, om det er det. Det virker, at man kan mærke det fuldstændig med det samme, synes jeg, om det er en samme nogle steder. Eller om den skal blive en skrivebogsgruppen, eller man bare skal spille den for sin nærmeste. Ja. Og det bringer mig faktisk frem til det første publikumsspørgsmål. Ja. Det er netop, hvad er opskriften på en sang, som folk husker? En sang, som folk husker? Det mest fascinerende ved det at skrive sammen, det er jo, at der ikke er nogen facitliste. Man kan ikke komme med nogen opskrifter på noget som helst. Men man kan sige, at en sang husker, en sang, som man husker, den er nok skrevet ud fra
noget, som, som har været meget personligt for dem, der har skrevet sammen, men som, som samtidig alle kan identificere sig med, som alle kan mærke. Jeg skrev ikke lige de linjer, men jeg var der selv. Jeg ved præcis, hvad han eller hun mente i det øjeblik, det blev skrevet, og jeg har selv haft den fornemmelse, jeg har selv haft den følelse. Jeg kender den historie der. Så er det sammen med muskler. Ja. Og det er, hvis vi snakker tekst, og så må det jo også gerne kombineres med... Ja, en teksten står aldrig rigtig alene for mig, fordi at en tekst, der bliver læst op, er en helt, helt anden ting, end en tekst, der bliver sunget. Fordi nogle ord, de lyder rigtigt inde i en melodi, men helt forkert, når de bare bliver læst op, for eksempel. Ja, det skal vi prøve lidt senere, faktisk. Det bliver spændende. Ja. Det her er sådan en P1-pause, jeg holder en gang imellem. Det er jo den igen, jeg har. Men vi kommer til at vende tilbage til det her løbende, fordi det er jo ikke et spørgsmål, man sådan lige besvarer. Nej. Fra hoften. Og det, nu sidder jeg og siger mand, og du er jo kun dig, og snakker ud fra, hvor du kommer. Det tror jeg, vi skal holde fast i. Ja. Men hvis vi kigger på selve den der proces med, at du skriver sange, og har gjort det i mange år efterhånden, så har jeg faktisk et par citater mere, som jeg godt kunne tænke mig at bringe på bane, som jeg synes lidt er to forskellige blik på det der med at være skabende og være kreativ, skrivende sjæl. Det ene er faktisk, nu kommer til at lyde som om jeg har et religiøst forhold til Keith Richards, det har jeg egentlig ikke, men han har på et tidspunkt udtalt, hvis du kan skrive en sang, kan du skrive 900. Og det lyder jo meget, det lyder meget nemt og dejligt at gå til. Og så men det er jo fordi, han har også sagt, at der er kun skrevet én sang, resten er kopier. Ja, det er også rigtigt. Men hvis vi lige holder fast i den første halvdel af det citat der, og så holder ham op mod Stephen King, den meget berømte sangskriver, nej, det er han så ikke, men Stephen King, romanforfatteren, gysermesteren, som på et tidspunkt har sagt, det er kun amatører, som sidder og venter på inspiration, vi andre går på arbejde. Ja. Hvor er du imellem de to, den lettere og den svære udgave? For mig at se, så er der jo, når man respekterer håndværket i det at skrive sammen, så ved man jo også, at man kan forbedre sit håndværk. Man ved godt, at man bliver dygtig, man ved godt, at man kan afsøge nogle nye måder at vinkle tingene på, og det betyder jo rigtig meget, hvis man tror, man er kunstner på den måde, at det er noget, der kommer til en, så tror jeg hurtigt, det stopper. Jeg tror, at enhver kunstner har en kæmpe respekt, også for håndværket, det man laver. Jeg ser egentlig mig selv som håndværker. Jeg ser mig selv som en person, som har været så heldig, at fordi jeg ikke fik den store uddannelse på nogen som helst måde, så har jeg været nødt til at, ligesom, at uddanne mig hele vejen, og stadigvæk har helt ufattelig meget at lære, og der er rigtig, rigtig meget, som jeg kunne tænke mig at blive meget bedre til inden for samfundet. Men jeg er ude at hente det, som King siger. Jeg sidder ikke og venter på det. Det er på ingen måde. Jeg suger til mig, hvor jeg er henne, og heldigvis så rejser jeg så meget, at jeg får rigtig meget foræret ved, at jeg møder så mange mennesker, som jeg gør. Og det er min største gave i det, jeg laver, det er, at jeg møder så mange inspirerende mennesker. Så I kan passe på, hvad I siger. Men er det noget med, der er forskellige faser i det med sangskrivning, fordi der er noget med at skrive, men der er måske også noget med at tanke om, som man har noget at skrive om, eller hvordan? Jeg tror også, at for mig, jeg begyndte først at hvile i mig selv på det tidspunkt, hvor jeg ikke panikkede over, at der var perioder, hvor jeg ikke kunne skrive noget som helst. Altså, der er perioder, hvor
hvor det bare er bittesmå linjer. Jeg plejer altid at være talsmand for, at jeg anbefaler, at alle skriver dagbog, eller alle skriver lidt hver dag. Altså man skriver en eller anden linje om, altså et eller andet, bare for at få ens sådan, tanker kanaliseret ud. Sådan, man kan, fordi hvis man skriver en linje og kigger på den, så er den ligesom rejst fra her og ud gennem hånden, og så ned på papiret, og så ser man på den, og så har man sluppet den plads på harddisken. Og så på den måde, så kan man se det i perspektiv. Ligesom det der med, at man kan ikke se, hvis man står midt i det, så kan man ikke skrive om det. Man er nødt til at have en lille smule afstand til det. Man kan ikke skrive lige, når det sker. Selv de mest sådan nogle nære sammen, og de mest personlige sammen, jeg nogensinde har skrevet, de er skrevet på afstand af det, der sker. Men nu siger du, at du får ryddet noget plads på harddisken ved at få det ned på papir, men kunne det ikke lige så godt i virkeligheden handle om, at i det øjeblik, det kommer på papir, så kan det afføde noget andet, fordi man ser det? Jo, bestemt. Så kan det også, det tager sin egen rejse på papiret, så den sang, som jeg egentlig havde forestillet mig, skulle handle om, det kan komme til at handle om noget helt andet, eller den, hvis jeg havde et eller andet sådan arkitektonisk billede af en skitse på, hvad jeg gerne ville med den her sang, så ender det altid et andet sted. Altid? Ja. Okay. Jeg har aldrig skrevet noget, hvor jeg bare fra start til slut siger, nå, det skal skrive sådan her. Eller det vil jeg. Jeg vil skrive en sang, som skal på den måde, selvom jeg formulerer tingene, for det gør noget meget sjældent. Jeg prøver sådan at lade de ting, som rører mig, og de mennesker, som jeg møder, som siger noget, som bliver lavet i mig, det prøver jeg bare at være udgangspunktet for de sange, jeg skriver. Så jeg kan aldrig rigtig sige, hvor jeg ender hen. Vi kommer lidt tilbage til det der med, hvordan sange fødes senere hen, fordi det ved jeg, at du har snakket om før, at det tit foregår på en bestemt måde, så det skal vi høre lidt mere til senere hen. Men det bringer mig faktisk frem til det næste publikum, spørgsmål, det vil have fat i her, fordi det lyder ikke ligesom om, at en sang, det er noget, der kommer på 5 minutter. Hvor lang tid tager det, sådan ish, at skrive en sang, vi kan sige frem og til? Jamen, altså de sange, som jeg skriver på kortest tid, dem har jeg haft længst tid i hovedet. Ja. Altså, så det er ikke, der er ikke, jeg kan ikke sige, som jeg skriver lidt hele tiden, jeg skriver på nye idéer og inspirationer hele tiden, men nogle sange kommer ud på en eller anden måde i et flow, og andre gange er det små mosaikker, der bliver samlet fra år tilbage, og så sådan nogle linjer, jeg finder. Ja. Jeg har en milliard kinesiske små sorte og røde noteskriver, som vi alle kender. Ja. Hvor jeg har skrevet alt muligt ind i tidens løb. Men hvad er det, der sker ind i hovedet? Dem, du har haft ind i hovedet længst tid, er dem, der kommer ud. Hvad sker der? Jamen, jeg tror bare, at ligesom tingene, at hver ting har sin tid, så har ordene også sin egen tid. Og de ord, som man skriver på et tidspunkt, de kan måske bruges på et helt andet tidspunkt. Nu er det jo ikke bare sådan, at jeg sidder og skriver et ord ned, men jeg skriver en linje, eller jeg skriver en scene til en sang, eller jeg skriver et eller andet. Og nogle gange skriver jeg også bare nogle historier, som jeg har fået fortalt, skriver dem ned, som jeg fik dem fortalt, og så kan de blive til, hvad de så end vil være, og hvad de vil blive til på et andet tidspunkt. Er der noget, der kan skubbe til den proces? Jamen det er det der med at give
sig tid til at fordybe sig og ikke lade sig distrahere af alt muligt andet. Altså man skal være rigtig dårlig til at multitaske, hvis man skal være en god transport. Det plejer jeg at give mig selv en kadeau for. Og et andet publikum spørgsmål, som ligger lidt over i samme boldgade. Hvad er det så, der inspirerer dig, måske til det, der ligger og summer oppe i hovedet så længe? Jamen, der er masser af ting, der inspirerer mig, men jeg har også sat sådan nogle dogmer for, hvad for nogle sange, som jeg har lyst til at skrive. Altså, jeg har lyst til at skrive sange, som hvis jeg selv stod i den sag, jeg nu fremførte de sange i, så vil jeg også kunne sige, det er min sang, den her. Og det betyder jo, at jeg skriver ikke et sang om folk, som jeg ikke kan identificere mig med, eller som jeg føler, jeg skal nedgøre på en eller anden måde, fordi jeg har ord i min, fordi jeg er den, der taler i mikrofonen. Så på den måde, så ja, kan man sige, at det har jeg nok lært af at være barn i den der politiske sangskrivningstid, hvor jeg ikke synes, at der er ret mange af de sange fra den tid, der holder ud over deres egen tid. Der er for mig at høre egentlig ikke sange, som jeg synes ikke, at der er nogen sange, som på en eller anden måde rører mig, som bare handler om nogle mennesker, som man ikke føler med eller føler noget for. Ja. Er det simpelthen, fordi når du siger sådan, så tænker jeg på sådan noget 1. maj kampsangen og meget politisk og sådan noget, og det er måske ikke engang dem, du tænker på rigtigt? Nej, egentlig ikke. Nej, fordi det er jo ikke sådan lidt, det er jo bare sådan en manifestsang, eller ikke bare, det er jo en manifestsang, som passer til sin tid måske. Men det der med, at man lidt kan blive bedre vidende, hvis man sidder i sin vindueskarm og kigger ud på verden, og verden opfører sig tåbeligt, og så skriver man om det. Men man er jo også ligesom selv med i det, kan man sige. Så hvis man, så nogle gange så bliver de der samme på vindueskampen, dem bruger man om. Ja, de er ikke noget, der siger mig noget på den måde. Det er meget observerende sange. Ja, og sådan lidt kloge og sange. Ja. Hvad er det, du gør i stedet for? Jamen, jeg går jo derude. Jeg har ikke nogen vindueskamp. Jeg er derude, så jeg er en del af det, og jeg kan samtidig sådan have lyst til at skrive om noget, som jeg synes, at der er nogen, der... Men jeg gør det jo ikke, altså, fordi jeg synes, at det er for billige point. Og der er ikke nogen sang i mit sangkatalog, som handler om nogle mennesker, som jeg ikke på nogen måde kan identificere mig med. Jeg havde et problem igennem en tid, fordi at det er lige jeg oplevede så voldsom en succes på kort tid, altså på den måde, jeg havde været jeg havde skrevet sammen i rigtig mange år, og jeg har også lavet rigtig mange plader, og jeg har været rundt ved alle mulige pladselskaber, og så var det sådan en sidste chance, og så lige pludselig på 3-4 år gik det fuldstændig amok for mig, og jeg solgte 1 million plader. Og det gjorde så, at nogle af sangene lige blev sådan lidt... For eksempel så indspillede jeg en sang, den sang hedder Johnny Olympus, som jo er en sang om en gammel ting, om en gammel ven, som bare var så fandens sjalu altid, og han kunne bare ikke lige finde ud af det der. Men det var ikke, altså det blev bare sådan, altså jeg kan huske, at jeg spillede den i Tivoli, første gang jeg spillede den i Tivoli i København, der stod 40.000 mennesker og skrålede den sang, så blev det sådan en hånesang,
bare ligesom råbte sådan nogen som os, i stedet for at de sang, så blev det bare sådan, at det var ikke sådan, det er ikke sådan, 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 sådan. Og det er jo, hvad skal man sige, en luksuspris, man må betale en gang imellem, hvis man er så heldig at opleve det, som jeg har oplevet. Men det betød også, at da jeg stod midt i det, der kunne jeg ikke nyde det. Jeg kunne ikke nyde det overhovedet, at der var så mange mennesker, der skrålede mine sammen. Betød det noget for, hvordan du så skrev efterfølgende, for ligesom at prøve at undgå den situation? Ja. Og det betyder også, at jeg har sagt mig rigtig meget om. Men det betyder meget, ja. Det gjorde det. Jeg skal lige vende tilbage til noget, du sagde lige før. Noget om, at du er derude. Hvor er det henne, helt nøjagtigt? Jamen altså, jeg lever jo et fuldstændig almindeligt liv, som de fleste af os gør. Jeg står også op og smutter madpakker, og jeg kører til børn i skole, og jeg går også til alt muligt, og jeg oplever det samme, som vi alle sammen oplever. Nogle gange står man inde ved købmanden, og så er der en eller anden sang derinde. Der skal en ikke så op og købe, eller hvad ved jeg, ikke? Altså, så det er jo på den måde jo det er det der med at man er nødt til at leve de samme, som man skriver, hvis det skal føles rigtigt. Jeg tror ikke, at der er nogen, der sådan er blevet bedre til at skrive ved at leve et isoleret stjerneliv. Hvor det bliver svært at være publikum og så mærke, hey, det er også min sang, den her følelse kender jeg fuldstændig. Jeg tror jeg bakser med de fleste ting, som alle mulige andre mennesker også bakser med. Og der er en enorm distance. Og jeg har også stadigvæk en nogle perioder, hvor jeg vågner op og er dybt deprimeret over, at jeg kan ikke finde noget her. Jeg kan ikke er håbløs til en masse ting. Men der er også en enorm distance i det andet. Altså at sætte sig selv op på en stjernepiedestal, hvor man skal forestille sig at være i et niveau, som andre ikke rigtig hører hjemme i. Ja. Ja, altså så kan man jo så være så dygtig håndværksmæssigt, at man kan lade sig inspirere af andre, der har inspireret en. Altså som en Bob Dylan, han lever ikke noget, altså han udtalte på et tidspunkt, at livet ligegyldigt, hvor han bor, så vil han altid bruge 200 i via hans indkørsel. Så det giver jo en begrænsning. Men så er han jo så super dygtig til, at han skriver sin sange ud fra noget, han har læst i bøger, eller film, han har set, eller andre gamle sange, hvor han tager en linje derfra. Og så han er fantastisk støvsuger på den måde. Lidt apropos det egentlig, så er der også blevet spurgt til hvem der inspirerer dig. Ja. Og nu er vi på et bibliotek, så du må gerne komme med boganbefalinger. Jeg siger det godt. Man ser lidt i det hele taget musik, bøger, film. Er det noget, der rykker for dig, og hvem rykker for dig? Jamen altså, det er lidt nogle forskellige processer, som jeg bruger i forhold til, at når jeg skal samle alle stumperne, alle reservedelene til de der nye sange, som jeg skal skrive, som jeg føler, jeg skal skrive, ikke? Så lader jeg mig inspirere af meget af bøger og af sangskriver og af film. Og når jeg så har skrevet sangene, så lader jeg mig meget inspirere af bands, som jeg hører, produktion og lyde, måder at fortolke de samme på, og bearbejde de samme på, hvilke lydunivers og sådan noget. Så jeg skriver jo meget ovenpå på det, jeg læser, det, jeg ser, det, jeg hører også. Men min sange skal altid have roet i noget, som jeg selv på en eller anden måde oplever.
huske, at jeg lige set den der helt, jeg var håbløs bagefter med alt, sådan noget, også premierefilm og sådan noget. Men jeg har lige set den Amy Winehouse-film, og der siger Tony Bennett på et tidspunkt, jeg kan ikke huske, hvad han sagde, men jeg kan godt huske, at jeg skrev ned, at hun levede næsten længe nok til at lære lidt af det liv. Altså at han sådan, at du var lige ved at have levet længe nok til, at hun kunne have lært af sit eget liv. Og det synes jeg, var noget stærkt. Jeg kan ikke huske, hvad han sagde, men det var det, jeg fik ud af. Men det er vel ikke nogen hemmelighed, at du har hørt en enkelt plade eller to med Bob Dylan, for eksempel? Jamen, de første 180, 150, 100 sange, jeg ved ikke, hvor mange, det var Bob Dylan sange, ja. og nogle Donovan sange. Ja. Og det var jo egentlig, for jeg havde jo en drøm om, at jeg skulle være tromslærer. Og jeg ville så gerne være tromslærer, fordi at jeg havde så meget energi, og jeg havde så meget sådan ligesom skulle ud. Hvornår er vi her i alder, siger jeg? Ja, det er, altså jeg var med i mit første orkester som 12-årig. The Young Inspiration Society. Det blev ikke helt stort. Men jeg blev smidt ud af orkesteret. Det var jeg så sanger. Men det var, der blev man bare sanger, fordi man ikke havde noget at spille på. Og vi spillede en koncert på Skovholmskolen, hvor jeg gik. Ja. Og det skal siges til mit forsvar, at de var lige på år eller mig de andre. Men vi skulle spille et gammelt Doors-nummer, der hedder The Unknown Soldier, og det har jeg så fået til at oversætte som The Onion Soldier. Altså, og det var meget trist sang. Så der var jeg ude af det, og så tænkte jeg, at min far var lige død på det tidspunkt, og jeg kunne ikke lige, der var ikke rigtig nogen penge til noget, så jeg kunne ikke sådan lige gå hjem til min mor og sige, at jeg gerne havde det tromsæt. Men så spillede vi en støttekoncert hjemme i min mors garage, til fordel for tromsæt. Der skete så det, at vi har sat sådan plakater op på telefonpælene, og min mor har lavet æbleskiver. Og så kom den enlige trist mor og sagde, at hun ville ikke have, at hendes søn spillede offentligt. Så de penge, som vi samlede sammen med tromsæt, det gik så til en campingtur i Blommerhaven. Og så fandt jeg så ud af, okay, det gik heller ikke med tromsæt. Så det var nok bedst, at jeg begyndte at se, om jeg kunne skrive nogle sange selv. Og det kom så af, at min storsøster så kom hjem fra en introvertur med en guitar til mig fra Spanien. Og det var sådan en med nylonstrenger, og det lå godt til nogle Bob Dylan sange der. Hvis jeg nu siger Springsteen, har jeg så fat i noget? Oh ja. Altså, Bob Dylan og Springsteen har jo været sådan et lydspor til min opvækst, kan man sige. Jeg startede med at høre rigtig meget Bob Dylan, og så blev jeg træt af ham på et tidspunkt, og så kom Springsteen og fortalte den der historie om at det kunne godt lade sig gøre, selvom man havde alle odds imod sig. Springsteen sagde, at der var to ting i hans barndomshjem, som hans forældre ikke brød sig om. Og den ene ting, det var ham, og den anden ting, det var hans guitar. Så det er ligesom, det var starten med os, og jeg havde jo på en eller anden måde også, ikke fordi min mor var en stor støtte, men der var ikke, altså der var ikke nogen penge der, hvor jeg kom fra, og der var ikke nogen muligheder for jeg kunne ikke engang, altså jeg var helt klart jeg tror også, det har jeg skrevet om som i det artikel sammen fra Michael Smith album, som han
guitar helt eller noget som helst. Jeg havde en drøm om, at nu havde jeg fået den der spanske guitar af min storsøster, og så skulle jeg lære, så skulle jeg lære alt, hvad jeg kunne på de tre akkorder. Og så var det jo også en rigtig god smutvej til nye kærester. Altså, det var meget lejt at bruge den gang, og det var meget galt, og jeg fandt hurtigt ud af, at dem jeg helst ville sidde og sende, at de kom altid nærmere, når jeg lige spurgte et par sange. Det er et meget godt tip at få det her. Det er aldrig for sent. Og så nu er det snart sommer. Vi skal simpelthen prøve det der, som jeg snakkede om før, med at vi skal kigge på en af dine sange. Og jeg fik da simpelthen overbevist om, at det kunne være sjovt at prøve at høre dig. Lige, ikke fordi det skal være digtoplæsning eller noget som helst, men vi tager fat i en sang, der hedder Skrøbelig Ven. Og vi skal lige høre dig læse teksten op. Ja. Jeg skriver til dig, jeg ved ikke, hvor du er. Du gav mig en linje, som jeg ikke kunne lade være. På min vej derhen, til det rigtige sted, på det rigtige tidspunkt. På min vej derhen, hvor vi alle sammen allerhelst vil se os selv. Indtil vi ses igen, skrøbelige ven. Skrøbelig som støvet på en sommerfugls vinger. Indtil vi ses igen, skrøbelige ven. Det vi leder efter er heldigvis sjældent det vi finder. Sløser jeg med dig, undskyld hvis jeg gør. Vennernes hverdag kan tage magten fra en vær. På vejen mod lykken finder jeg forhåbentlig engang mig selv. Indtil vi ses igen. En kurv fuld af stjerner, jeg tror jeg må tage den med mig som et tegn. Eller en lille reminder, til vi ses igen, skrøbelig ven. Ja. Altså man kan jo sige, at det er i hvert fald en sang, som for mig beskriver, det afsavn, som der er en pris ved alting, og jeg skal på ingen måde fremstå som andet end en fantastisk heldig mand, som har været på det rigtige sted på det rigtige tidspunkt. Men samtidig så er det også noget med, at venskaber er skrøbelige, og venskaber som må lide meget afsavn, når man tilpas mange gange har meldt afbud, så finder man jo nogle andre kredsløb, lige så vel som når vi turnerer og er et stort hold, så bliver vi også en familie, og jo længere vi kommer frem i turnéen, jo tættere bliver vi, og så er der en hel masse andre, som føler, at de kommer helt ind, de kommer ind i et helt fremmed omklædningsrum, han har sagt, altså hvor man oplever et fællesskab, som jo er helt enestående, men som også koster noget. Jeg har for eksempel svært ved at holde fast i rigtigt. Jeg har få meget gamle venner, men det er meget få herringer. Og nogle gange så er venskaber bare ekstremt skrøbelige i et travlt liv. Og især når man kæmper hele tiden for at være der, hvor man er, når man er der. Og være til stede og være der i sådan 100%, så mister man noget undervejs. Den opgave, jeg gav til dig, dengang vi ligesom planlagde det her, det var, at jeg spurgte dig simpelthen, prøv at pege på fire sange, hvor du synes, de her, der har jeg ramt. Hvad er det med den her sang, som gør, at du peger på den? Er det fordi, at lige præcis det her er en problemstilling omkring de
ligger der på sinde, eller er det måden ordene ligesom flød på, og det blev godt, eller er det sammen med når musikken spiller, eller hvad er der med den her sang for dig? Nej, jeg tror, jeg valgte den, fordi du ringede på et tidspunkt midt i turnéen, hvor jeg synes, at især den spillebande så fuldstændig fantastisk, som jeg havde hørt den spille før. Og det var sådan, det blev sådan rørt over, at den sådan fik et andet liv, end jeg havde haft fantasi til selv at forestille mig, at den skulle have. Ja. Men det er også en sang, der har potentiale selv. Altså Bare pladeindspillingen af den, synes jeg er ekstremt smuk. Ja. Jeg kunne sagtens forestille mig med det hold, du har været afsted med nu her, og gode folk hele vejen rundt, at den virkelig kunne blive meget, meget rørende. Ja, altså den blev i hvert fald på en eller anden måde sådan lidt omfavnende på en kærlig måde, som man drømmer lidt om, at det kan være, at når man kan mærke, og man kan se ud i salen, og man kan se, at man når helt op til den sidste plads. Ja. Så gør sammenhængen noget særligt. Ja. Du har snakket om, at tit når du skriver, så er der faktisk en bestemt linje, som ligesom er, som ligesom starter det hele. Ja. Er der også det her? Ja. Det er, jeg kan ikke huske, om det var, der sagde det, men det der med, at hvis man rører, jeg kan ikke huske, i hvilken forbindelse var jeg, hvor jeg skrev det ned, men der var en eller anden, der fortalte om på et tidspunkt det der med, at det støv, der ligger på en sommerfugtsfinger, hvis man kommer til at røre ved vingen, så dør sommerfuglen. Altså det er ligesom det der passer på den, og som samtidig er det mest skrøbelige af alt. Så det er det, der holder den i live. Og der er det jo, altså, det er jo bare et skrøbeligt liv, og det er skrøbelige venskaber, alt er skrøbeligt, hvis ikke man passer på det, og hvis ikke man ligesom værner om det, og værdsætter det hver dag på den måde, som. Så det starter med et frugtbart billede på en eller anden måde, som du kan bygge noget på, ja. Bygge noget op omkring? Ja. Der er mange af mine sange, som hvor, nu er det jo en, hvad skal man sige, det er en kernelinje i sangen, fordi den også, det bliver gentaget, men der er mange af mine sange, som hvor roden til sangen er tredje linje i C-stykket, eller et eller andet, som kun kommer som helt perifært en gang, eller som egentlig ender med at stå som noget, som ingen ville have forestillet, at det er. Altså, jeg har samtidig brugt det eksempel, at nogle af de få engelsksprogede sange, som jeg har skrevet, der skrev jeg en sang med Sweetheart, efter en rejse i USA, hvor der var en pige, der fortalte en historie om, at hende og hendes kæreste havde siddet hen med en ønskebrønd, og så havde de tømt ønskebrønden, og så sluttede hun historien af med at sige, and I guess we drank up everybody's dreams. Og den linje skrev den sammen for mig. Og igen er det jo også et frugtbart billede, kan man sige, den der med den ønskebrønd og nogle mønter nede på bunden, som de faktisk, altså andre folks mønter, som de samler op, ikke? Jo. Tiden går rask, synes jeg. Jeg tager et publikumsspørgsmål, som går lidt på, der er noget ved alting. Ja. Som jo både er en sang og et album og en bog faktisk også. I sangen synges der er noget ved alting, det er der bare. Det er bare ikke alting, der er noget ved. Mm. Og spørgsmålet lyder så måske lidt irriteret. Nu må du bestemme dig, Poul. Er der noget ved alting, eller ej? Det er sådan lidt et ingeniørspørgsmål på den måde. Der er simpelthen nødt til at være rene linjer. Jamen, jeg fandt jo også ud af senere her, at det var pladen og bogen blev udgivet på et meget, meget egentlig københavnsk pladselskab, Art People. Og der var mange derinde, de forstod det. De forstod det simpelthen ikke. Og jeg har egentlig fundet ud af, at det er et
meget jysk måde at formulere sig på. Ja. At der er noget ved alting. Der er plus og minus ved alting, men det er ikke alting, der er noget ved. Det er så, det er så den der, det er når vi jyder på en eller anden måde lige for, ja, vi kom for godt i gang for. Du får lige ned i slutningen. Ja. Du får lige tæmmet der til sidst. Ja. Yes. Jeg tror, vi holder 10 minutters pause. Man kan nå i baren, hvis man har lyst til det, og man kan gå ned i kælderen og gå på toilet, hvis man trænger til det. Og så ses vi igen om 10 minutter. Man kan også forberede sig på nogle spørgsmål. Det er for sent. Jeg synes, det gik så godt før, dengang du læste op. Så det skal vi altså lige prøve igen. Du har peget på en anden sang, som vi skal høre nu. Fra samme album faktisk, en sang, der hedder Skyggernes Nat, Helmand Blues. Ja. Kan vi ikke lige høre den? Jo. Jamen, den tror jeg også, jeg har valgt, fordi at netop fordi du ringede midt i turnéen, og det var også en af de sange, som jeg husker, vi spillede den i Esbjerg, hvor der sådan opstod sådan en helt speciel stemning, fordi at da jeg havde ligesom annonceret, at det var den sang, og en sang, som også hedder Helmand Blues, så har der altid været en masse soldater rundt omkring i landet, som har skrevet rigtig meget og brugt den. Den bliver også brugt, den bliver spillet hvert år, når de samles, de der veteraner. Men så der var så en dernede, som pludselig ude i salen sagde, sådan en meget dyb herrestemme, og sagde, hua. Og så spredte sig sådan en stemning, og der var flere andre, der sagde. Og så fik jeg at vide, at min håndingsmand, der kom listen ind på scenen og sagde, at det betyder hurt. Det betyder heard, understood and acknowledged. Og det er jo ligesom soldaternes den der var ude. Men det er en historie, jeg har fået fortalt, og jeg har skrevet den sådan stort set, som jeg fik den fortalt. Noget af det, som min gode bekendte, som var udsendt både på Balkan og i Afghanistan, han sagde, det var det med, at når man ikke kan sove om natten, så begynder man sådan at få mærkeligt sådan nogle hallucinationer omkring det der med, hvorfor nætterne ikke har nogen navne. Hvorfor det kun er mandag, tirsdag, onsdag. Hvorfor har nætterne ikke noget navn? Det var sådan noget i det, som egentlig skrev sammen for mig. Men det siger, jeg går rundt i gaderne. For det meste går jeg bare rundt. Jeg går rundt i gaderne, uden at gå nogen steder hen. Jeg går uden våben, uden rang og uniform. Fyldt op til randen med noget, der aldrig kan deles med nogen. Jeg går rundt i gaderne med et hoved som en håndgranat, der hvert øjeblik kan sprænges, hvis nogen siger noget forkert. Det gør de heldigvis sjældent, for ingen siger noget til, at jeg går rundt i gaderne i skyggen af mig selv. Nætterne har ingen navne. De sniger sig ind og tager fat. Min styrke er fredsbevarende. Jeg kæmper i skyggernes nat. Konstabel anden grad, indtil de sendte mig hjem. På grund af problemer, men hun var væk, da jeg nåede frem. Same old story, 1-4 hver eneste nat. Jeg lister rundt i gaderne, men skyerne er overalt. Nætterne har ingen navne,
En ting, det kan jeg. En lille redningskrans. Til en fremtid fuld af nætter, der overskygger alt. Det er til dig, min tøs, der gav mig de tre akkorder, der skal bruges. Nu spiller jeg min helt egen, Hellman. Sammen med sådan rejst lidt, den er også indspillet på engelsk, og er med på sådan et album derovre, som der også er nogle soldater, som altså veteraner og sådan noget, som bruger. Så sammen med de får jo meget sit eget sådan liv, og når jeg har skrevet dem, så har jeg sluppet dem, og så må de på en eller anden måde klare sig selv. Og nogle sammen, de kommer langt omkring, og andre, de bliver sådan tæt på mig. Ja. Der er en linje, som jeg synes rammer ekstremt hårdt i den her sang, og det er simpelthen den der med vores styrke og fredsbevarende, fordi det skaber den her helt vilde kontrast mellem det her helvede, som det her menneske lever i, og så den historie, som vi hører fortalt i medier og af politikere og sådan noget, jamen det, vi har en fredsbevarende styrke, og så går vi lige ud og ordner det. Ja. Og sådan ser verden jo ikke ud. Nej. I praksis. Der ligger en ekstrem sympati, synes jeg, lige netop for den her skæbne, den her menneskeskæbne, som har oplevet en forfærdelig ting. Ja, altså der er det også det der med, at jeg har også fået mange, jeg har fået nogle hug også på den sang, dels fordi, at nogen synes, at man skal på en måde gå ud og, altså man skal bare ligesom tage afstand fra krig, og jeg har også selv været militærnægter engang, og jeg ved ikke en skid om det overhovedet. Jeg ved bare, at når vi lever i en demokrati, og vi i flertal har bestemt at vi skal være med nogle steder, hvor vi kan gøre en forskel, så skylder vi også de mennesker, som gør det alt med respekt, som vi kan give dem, synes jeg. Så på den måde var det jo meget. Det var ikke noget, jeg havde nogen som helst. Jeg havde meget nemt ved at skrive det, fordi at det var sådan, det blev fortalt. Ja. Så det er også en sang, der er ret biografisk. Ja. Det er en, som måske har skulle ændre retning så mange gange, ja, i forhold til, hvad du snakkede om før. Altså, jeg underviste jo i mange år i begyndende guitar på Idrætshøjskolen i Aarhus, hvor jeg fik tilskudt mig et job, samtidig med, at jeg selv var elev der. Jeg var meget sådan en ambitiøs sportsungersmænd. Og der havde jeg jo flere af dem, der senere kom ud, og også som jeg havde set begyndte at guitar, som sad og spillede det der tre akkorder og sådan. Det er så ikke mig, der er kæresten i den her. Men der er et eller andet med tre akkorder, der har man jo virkelig en basis for mig. Ja, tak. Det er det, jeg skal til for en blues. Vi tager altså lige en mere, og måske lidt i samme land på en eller anden måde. Eller der er i hvert fald der er nogle sammenfald, tænkte jeg over, fordi du har peget på den sang, der hedder Poul Kaj i Kalundborg, som jo faktisk er en halvgammel svend. Nej, jeg siger ikke noget. Vil du lige læse den? I et halvtomt tog fra Kalundborg til København sad hun i kupéen med sin længsel og sit savn. Jeg så de to afsked på en kaj i Kalundborg, da soldaten blev hentet, og hun så burde sig selv, gav vide hvornår. Han lignede en, der ikke lige straks kom hjem. Hun lignede Ingrid Bergman på kajen, der i regn. Jeg tænkte, hvordan Humphrey sådan bare kunne lade hende gå,
den nat i Casablanca, eller var det på en kaj i Kalundborg. Sådan kan man være især længes efter en at holde lidt om på skinnerne tværs over Sjælland, den nat i Casablanca, eller var det på en kaj i Kalundborg. Jyderup, Holbæk, Valsø og Høje Tostrup. En søvngænger spørger om nye rejsende i akvariet. Jeg siger så tit og stille, men jeg sidder her lidt med i historien. Jeg har været på hele rejsen uden nogen som helst form for servering. Ikke engang et papkrus med kaffe kunne man få. Det er topmålet og tavlighed og væk mig lige nu. Jeg tænkte på den Humphrey, som bare kunne lade hende gå. Den nat i Casablanca, eller var det på en kaj i Kalundborg. Sådan kan man være især længes efter en at holde lidt om. På skinnerne tværs over Sjælland, den nat i Casablanca, eller var det på en kaj. Der er noget afsked her, og er det en soldat, der er på vej? Ja, altså, som jeg husker den, så var det pludselige ved det der, var det kunne være den samme person, som jeg skrev om i Helmand. Egentlig så har jeg meget egentlig få personer, som jeg bruger. Og det kunne egentlig godt have været ubevidst, kan det være den samme person, men jeg kan bare huske, at jeg så det der par, jeg havde sådan meget tid, da jeg boede på Samsø, og når jeg skulle i København, så stod jeg til at vente der, fordi jeg lige havde fundet, at toget lige var gået, når færgen kom ind. Yes. Og så var der sådan en dag, sådan noget støvregn, hvor der stod sådan en par til afsked, der hvor han skulle ind, ikke? Det er meget filmisk. Det var filmisk, og det var også der, den scene der fra Casablanca var så oplagt det lige at proppe ind. Men der er jo altid noget ved banegård, og der er altid noget afsked på banegård, som er enormt filmisk, og så lige til, det er sådan noget, man lapper i sig, som sagt. Jeg står lige to. Hvordan kan det egentlig være? Afsked og længsel og så det der rejsen, altså den ene rejser. Jeg har mange sange, som jeg skal sådan passe på, at jeg ikke skriver dem igen, fordi jeg har meget det der med, at jeg bliver sådan påvirket af det samme. Det der med at se nogen, der lige løber de der 10 meter ved siden af tog, mens der sidder en inde på den anden side af ruden der. Det kan være hjertesuser. Så der kan godt være nogle comfort zones, måske i virkeligheden gavne. Ja, der er helt klart noget, som der er jo min soulbroder, Michael Falk, har jo mange ting, som man siger, ej, Poul, du elsker at skrive de der sange, jeg ved det, vi må andre steder hen. Ja. Der var et eller andet, der trigger. Der er noget, der trigger mig. Der er altid regnvejr, der er altid kaffe, der er altid rejse, der er altid afsked, der er altid banegård, der er altid... Det trigger mig altid. Der er sådan et eller andet, som kalder på noget. Kalder på en historie. Hvad gør man så for at undgå at havne i den der comfort zone, hvis det er det, der? Skal man tvinge sig selv til at gøre noget? Det er jo sådan både og ting, fordi at man skal jo ikke, skrive om noget, man ikke kan forholde sig til. Og hvis der er noget, der ligesom trigger en, så ser jeg lidt som at de store malere, de maler også det samme billede en milliard gange. Nogle gange så kan man jo se, så kan man jo vende blikket og så
kulisse, man kan også flytte kulissen og så se det. Men jeg bruger tit det, den følelse eller det, der trækker mig i et eller andet, jeg oplever, det kan godt flytte ind i et andet scenarie, ja. På en eller anden måde, så kan jeg skubbe det lidt rundt, hvis jeg synes, at det er et rum, jeg har været for meget i. Ja, så kan det komme til at fremstå frisk igen på måske. På en ny. Ja. Har du opdaget nogle nye settings, som du ikke lige var på fra starten måske? Ja, altså jeg vil sige, at altså Michael, så mit samarbejde, som er meget sådan, det er ligesom, vi har sat det her år af til, at der er det os to, der arbejder sammen. Og der synes jeg, at vi har skubbet en anden ud nogle steder, som vi ikke har været før. Og for eksempel så var der en sang, der hedder Casablanca på vores seneste album, som egentlig Michael pressede mig til at skrive. Og det var lidt, det der lidt var i den, det var det der med, at man har, altså der var sådan en tid, hvor Michael han arbejdede på Aarhus Teater, og hvor han levede et andet liv, end han gør nu. Og der kom han tit sådan også sådan lidt sejlende over på Café Casablanca. og det var egentlig ikke, det var på ingen måde en sang om ham, men der var bare, han sagde bare, de linjer der, dem napper jeg, dem skal jeg synge, det er mig fra en anden tid. Ja. Og det gav sådan et andet billede i en sang, som jo er en historie om en verdensmand, der kommer ind på en café i Aarhus, og så bliver på en eller anden måde sat på plads af hende, der står i baren, som jo, dengang jeg var, da jeg i alle de år, jeg var lovende. I Aarhus i hvert fald. Der var det meget sådan, at nogle af de piger, der arbejdede nede på Vestergade 58, hvor vi fik lov til at spille nogle gange, de arbejdede også hen på Casablanca, og så fulgte vi med af en eller anden uansagelig årsag. Og det er meget sådan, det er meget den historie der, som bliver fortalt i den sang, og det er også en historie om det der med at samtidig så kommer den stille eksistens, der får sat verdensmanden på plads. Nu har du simpelthen snakket så meget om, så nu skal vi høre. Han kom ind på Casablanca en søvnig sommernat med et nyknust hjerte og en panama-hat. Han sejlede op til barn som en galionsfigur, da hun vendte sig og sagde, ja, det bliver snart din tur. Han sagde, unge damer afbryder aldrig klangen af mine ord. Det er noget, jeg har hugget fra Ebbe Rode, som sagde det til Erik Vedersø på Det Kongelige Teater. Unge mand afbryder aldrig klangen af mine ord. Ved de overhovedet, hvem de står overfor? Paris, New York og London, disse var mine byer, og nu står jeg her og venter på, at det bliver min tur. En sen sommer søvnig nat, en tilbage, en forladt, en der må samle op, part of the job. Hun sagde, hvad er der med jer teaterfolk? I er bare så fulde af ord. Vent, så skal jeg tegne dig i skummet på din macchiato. Paris, New York og London, disse var dine byer. Nu står du her, og jeg ved ikke, hvem du troede, du var. En sen sommer søvnig nat, en tilbage, en forladt, en der må samle op, part of the job. Og vinden snæser ind som en listig detektiv. Musikken spillede Helmi, det hørte sig jo til. Vores verdensmand var stille, som ved en sjælden lejlighed. Han kiggede ned i kaffen, og de ord, der fulgte med. Det
selv, og det er jo, det er jo min egen verden, der bliver sat på plads. Og det er jo det der med, at vi kan jo være vi kan bare være nogle verdensmænd, når vi er fulde af adrenalin og skal og færdig med en eller anden koncert et eller andet sted. Det er heldigvis ikke så udpræget mere, som vi har været af en eller anden årsag. Men og så er det jo sundt altid, at vi en gang imellem kan blive sat på plads af en stille bartender. Jeg kan sige, at det med, at der var et andet citat, som jeg har hugget. Det er også et teater udtryk. Jeg tror, det var... Det var sådan en Aarhus boheme fyr, som holdt meget til på Casablanca, som altid kom ind og sagde, Paris, New York og London, disse var mine byer. Og så det, at hun siger, nu står du her, jeg ved ikke, hvem du troede, du var. Min gode ven, Troy Campbell, den amerikanske sangskriver, han spillede et band, der hed Loose Diamonds. Og der kom der sådan en producer ind, og skulle producere et album med dem, og han ser så det der sådan lidt udbrændte band, der sidder og hænger i sofaen inde i studiet. Og så siger han, well, you look like a fresh young bunch of has-beens. Hvorfor har du peget på den her, som en af de fire? Jamen, fordi at den har dialogen, og dialogen er noget af det, som jeg også leder efter, og som jeg samtidig, altså det er meget svært at skrive en dialog i en sang, synes jeg. Og det er sjældent, det lykkes, og jeg synes, at det lykkes med den her. Og i virkeligheden ved jeg ikke, hvor godt det lykkes, fordi at jeg har jo det der helt klare billede af sådan et helt specifikt sted i Aarhus, Casablanca der, som jo gerne skulle være gældende ud over den lokalitet. Altså det skal også være sådan, at dem, der bor i Esbjerg og i København og i alle mulige andre steder, at de på en eller anden måde kan identificere sig med den der sang. Det kender vi godt, den der, det spil der mellem. Og jeg kunne godt være en, der spiller børn, eller jeg kunne også godt være verdensmand. Eller ja. Så der er almindelig gyldighed? Ja. Eller bredere gyldighed? Ja. Du sagde før om på en kaj i Kalundborg, den er fra Kosmorama-pladen, ja. Som er fra 1997, kom i 1997. Det er jo faktisk en ret lang levetid, på nogle måder. Har du ikke mange sange i dit bagkatalog, som ligger tilbage i den tid, måske endnu tidligere end nu, som du stadigvæk giver frem og tænker, hey, tror jeg ikke er meget bedre sang, det der? Ja, det har jeg. Jeg er faktisk sammen tilbage fra mit andet, tredje album, tror jeg, som jeg har med. Og som til at have prøvet sammen helt tilbage fra mit første album, men det gik ikke rigtig. Hvorfor gjorde du så ikke det? Altså, jamen, fordi at det bliver for meget en tidslomme. Nogle gange så må man jo se i øjnene, at man at hvor nødt vi end vinder om det, så er ordene jo sat sit præg på en eller anden måde. Og det er nogle gange så føles det bare lidt forkert at synge sådan nogle sange, som man skrev dem over 18 år. Der er et publikumsspørgsmål, som handler lidt om det, nemlig. Om det er mere moden, eftertænksom, Poul Krebs, nu, som skriver den her. Altså, der var en anden, der skrev, at jeg måske var noget af den alder, hvor jeg var bedst til at skrive sammen i bagspejlet. Og jeg synes jo, det er sjovt. Altså, jeg synes, at det er det mest...
samle sin egen historie op og kan se tingene på afstand på den måde, som jeg holder af at gøre. Det synes jeg er en kæmpe udfordring, og jeg synes, at det er... Og jeg holder selv rigtig meget af, når andre skriver sådan selvbiografiske sammen på en eller anden måde, fordi at når man er på afstand af det, så har man jo også selvironien, og man har jo også ligesom, åh ja, fanden, hvis man stod midt i det, så blev det sgu så bliver det sådan til det kan godt blive lidt skidt at høre på, synes jeg. Ja. Jeg har det sådan, at jeg tager de samme med, som jeg synes, der har et liv, som er uden for den tidslomme, de er skrevet i. Og resten lader jeg ikke. Jeg har en gammel sang, som er en af de ældste, som jeg har skrevet, som hedder Under Isen, som på en eller anden måde bare sådan er lidt tidsløs på den måde. Den har ikke noget som... Der er ikke noget i den sang, hverken i melodien eller teksten, som bærer præg af, at jeg kunne egentlig godt skrive den i dag, som jeg har skrevet den dengang. Hvordan kunne en sang bære præg af, at den er skrevet i 95? Hvad er det for et aftryk, man finder der? Det var lidt ligesom om, at målsamlingen var lidt mere mål, og det var lidt firkantet nogle gange. Sådan lidt, det blev sådan lidt trampeagtigt, når man skrev i det midt i man stod der. Ja. Masser af mine sange, som jeg har ladt, som jeg har bevidst glemt. fordi de var en tidslomme. Det var lige det, hvad jeg var på det tidspunkt, men ja. Det lavede mig. Når jeg tænker på de ting, jeg kender med dig, så tænker jeg jo dig på en sangskriver, som simpelthen har hjertet aller forrest rigtig tit i det, du gør. I de ting, du tager op, i de måder, du skriver på og sådan noget. Der er meget, meget tit noget kærlighed i gang. Og det behøver ikke nødvendigvis være kærlighed mellem to mennesker. Det kan være kærlighed til det nære, eller kærlighed til de små ting i tilværelsen og sådan noget. Ja, man kan sige, at det bliver ikke bedre om morgenen. Nej. Altså, jeg vil sige sådan, at den der... jeg tror, at når jeg... de sange, som jeg skrev, da jeg var i 20'erne, og mange af de sange, som jeg skrev også i første halvdel af 30'erne, de var... Altså, jeg skrev jo hele tiden sange, hvor jeg forsøgte at ramme et eller andet, som kunne nå bredere ud, end der, hvor jeg var. Jeg var jo ikke der, hvor jeg gerne ville være. Jeg forsøgte jo hele tiden, og så skrev jeg et eller andet, som måske er det er sådan en sang her, der kan gøre det, og det er den her sang. Så det var i virkeligheden meget mere sådan ubevidst kalkulerende, at jeg forsøgte, at jeg må hellere skrive nogle flere storbysange, fordi det er sådan lidt cool. Eller et eller andet, ja. Og det var egentlig først, da jeg lavede det album, der hedder Gandhi's Sand, som nok var mit 6. album, tror jeg, at jeg sådan følte, at måske har jeg fundet min, måske har jeg fundet et sted at være, hvor jeg kan holde ud at være mig selv. Og der er jo meget, altså man er også, når man er ung, så er man jo også både fanden i voldsk, og man er også kyniker på en anden måde. Og så bliver man jo bare mere sentimental med ord om det. Altså jeg slog først igennem som 37 år, så jeg har jo min fulde ret til at være mere sentimental. Men du fandt et sted at være, hvor du følte dig lige, kan man sige, som sangskriver, ikke? Ja, altså på den måde, at jeg flyttede fra byen. Jeg flyttede først på landet, både en lang årrække sådan udenfor, og fandt nogle
som jeg stadigvæk spiller, og som jeg stadigvæk synes har relevans, og som jeg stadigvæk føler har en form for tidsløshed i sig, og som er mig. Og der kan man sige, der fandt jeg ud af også det der med, at som min sang altid vil være på rejse et nyt sted hen, og nogle af dem er kommet ekstremt langt omkring, og andre de, som sagt, så ligger de stadigvæk i lommen og skal med mig, når de skal ud. Altså, så var det jo ligesom sange, som på en eller anden måde bare bevægede sig på en anden måde, end de sange, jeg skrev tidligere. Så jeg tror bare, at jeg var meget langsom i, jeg var meget tung sådan til at finde ud af, hvor jeg egentlig hørte til i det her billede, fordi når man er dansksproget sangskriver, så bliver man jo enten, på det tidspunkt, så bliver man jo enten sammenlignet med Sebastian eller Siv Jørgensen eller Steffen Brandt eller Peter Ege eller et eller andet, sådan noget, der ligesom rørte sig voldsomt på det tidspunkt også. Og jeg fik min første pladekontrakt, fordi at Sebastian havde succes. Så jeg skulle, i min aller største respekt for ham og hans sangskrivning, så var det med at komme væk derfra på en eller anden måde. Og sætte til at prøve alt muligt andet. Ja. Når man så finder sig selv der, som 30 år eller 140 år, eller hvor gammel man nu er, når man finder sig selv, og tænker, det her, det føles rigtigt. Og så stiller sig op, og jo faktisk risikerer at få kritik på det, man gør. Som ikke altid er specielt behagelig kritik. Hvordan er det? Er det så nemmere at være i den kritik, fordi, jamen hey, det er sådan, det er? Bliver det mere afslappet, eller er det stadigvæk en følsom ting? Jamen, det er jo branchen, eller hvad skal man sige, musikverdenen er jo så lille, at vi kender de fleste. I hvert fald sådan er den mere sådan landsdækkende. Altså jeg ved, at jeg aldrig vil få en god anmeldelse af Thomas Treve, fordi jeg engang har fået han skriver i Ekstrabladet, men han kom jeg til at engang kunne lukke ud af en koncert, vi spillede i Esbjerg. Og det skulle jeg ikke have gjort. Men det gør man sådan set. Og det var fordi, at der var lukket for mange ind, og så var fordi, at han havde skrevet sådan nogle rigtig nedværdigende og perfide anmeldelser af nogle af mine kolleger. Og så vidste jeg, at han rejste fra København til Esbjerg, så synes jeg, det var sjovt. Så det er ikke der, jeg henter. Jeg kan samtidig, at hvis der er nogen, som skriver godt, så kan jeg læse, og når han hører det på den måde, eller hun hører det på den måde, det har jeg ikke regnet med. Men det er ikke noget, jeg sådan lærer noget af. Det er ikke noget, jeg får noget ud af, hverken det ene eller andet. Jeg får ikke nogen stor glæde af at få gode anmeldelser. Jeg bliver heller ikke sådan, jeg siger, når jeg kan please everyone. Jeg har den der dejlige historie, som jeg altid husker på, at en guitarist, som jeg mødte en gang, som spillede med ham, der skrev Garden Party. Men han blev sådan en country-sangskriver, som havde holdt en lang pause. Han havde været ude for et eller andet, der sikkert var misbrug af eller andet. Og så havde holdt en lang pause, kom han på scenen igen og havde skrevet en masse nye numre. Og så spillede han i Madison Square Garden, og så blev han buet ud, fordi han spillede kun nye numre. Og det gad publikum ikke at høre på. Blev han buet ud, og så låste han sig inde i sit omklædningsrum, og så blev de enormt nervøs for ham, og tænkte, om han fordi han var en skrøbelig mand. Og så dengang han kom ud, så havde han skrevet sit livs største hit, som jeg troede var sådan en
grill sammen, sådan en barbecue sammen, der havde hørt, at vi var kommet sammen. Der hedder, I went to a garden party, they all knew my name, og så hun kunne sige, you can't please everyone, so you gotta please yourself. Og i virkeligheden, så det var det garden party, det var Madison Square Garden, og hele det der, det var ligesom en sang, som han skrev på, at han var blevet buet af scenen. Så nogle gange, så giver de underligste ting jo stof til noget andet. Og det kan man aldrig rigtig, man kan aldrig rigtig sådan lige, man må bare gribe den, når den kommer, den bold der. Ikke? Og det er faktisk, det er både stof og brændstof, kan man sige. Ja, det er det er. Og nogle gange er det også det, der bliver skrevet om os. Så er det også det der, man ved også godt, at hvis ikke man er over at låne, dengang jeg er over at låne, og også dengang jeg kun var låne, jeg fik altid god anmeldelse. Så begyndte jeg at sælge et hav af plader på meget kort tid, og så fik jeg rigtig dårlige anmeldelser af de samme anmeldere. Og jeg tror ikke på, at jeg var blevet dårligere til at skrive sammen. Jeg tror bare, at jeg havde ramt et eller andet, hvor man kan sige, at anmeldere, de synes altid, det er fedt, at de selv har fundet det der navn. Og der kom kun 20 betalende, og det var fantastisk. Og så snart det bliver folkeligt, så bliver det hver mands ejer, så er det ligegyldigt, så er der ikke nogen, der får credit af det. Så det lærer man jo også, og det lærer man også at bearbejde på en eller anden måde. Men det er sådan lidt, man lærer jo at manøvrere, hvis man vil overleve i branchen, så lærer man jo også ligesom at tage det til sig, at tage det bedste af det, der er, og tage det, som man ved, at man kan skabe noget på, eller som giver en god energi. Ja, det er jo ligesom en hvilken som helst anden dagligdag, hvis man sidder på et kontor, så hvis man vil overleve på det kontor, så lærer man også at sortere de der irriterende ting fra, som chefen siger, eller som en eller anden siger, og så lærer man at sige, jeg ved ikke, hvad jeg siger det, fordi jeg prøver at være. Og så får man måske, er man heldig, og så kan få god energi ud af noget andet og fokusere på det. Så det er jo meget vores overlevelse, lige så vel som det er noget, vi har til fælles alle os, der er her, må jeg sige, tror jeg på. Yes. Vi når faktisk ikke så vældig meget mere, men jeg har et sidste spørgsmål, og det har jeg til gengæld ventet siden 1989 med at få svar på. Så der kan jeg faktisk godt tænke mig, at vi har chancen her i aften, hvor jeg har den. Og det er, hvordan smager du hvem? Det har du skrevet om i en sang, den hedder Jennifer. Ja. Og hun udtaler simpelthen på et tidspunkt om november, at den hader hun så meget, at hun kan smage i sin mund. Ja. Ja. Det er faktisk oktober, men det er en fejl. Men jeg får fedt valuta for penge. Altså fordi jeg har jo altid brugt november som den der, lige så vel som jeg synes, at det er fantastisk at skrive i regnvejr, fordi at der var ligesom, det kalder bare på et eller andet sangskrivning. Så det der smagen af noget, som man skal væk fra, altså at hun det var mødet mellem to, den sang, som hedder Jennifer, mødet mellem to, en livsglad person, som nyder kraften og kan se, at vinduesviskeren går i fjerdedelstakt, og som fokuserer på alt det der positive, og så en, der bare skal væk herfra. Hun står med et skilt ude på motorvejen og står for mig væk herfra. Og hun hader bare ligesom det nu, hun står i, så meget, at hun også hader smagen af den måned, vi er i. Og det er et forsøg på at skære kontrasterne op og så sige, at den der smag af den måned der, det er en smag af noget hengemt godt, som har ligget for længe i køleskabet. Det synes jeg er meget, meget præcist formuleret. Er I ikke søde lige at klappe på en kapskål ud af døren?